Den første overraskelse skete, da vi landede. Jeg skulle veksle nogle penge, og så vekslede jeg 400 malaysiske ringgit til det lokale. Jeg fik 110.000 chat. Da vi kom til hotellet, jeg kunne ikke betale med min kreditkort, så jeg skulle betale med cash. Alle de penge, jeg fik i lufthavnen, var ikke nok. Jeg var nødt til at gå ud og veksle nogle flere penge. Den anden overraskelse skete, da vi gik ned ad gaden. På et tidspunkt så vi en kvinde, som vaskede nogle affaldscontainer. Det har jeg aldrig set før.